Hej alle sammen. Når det er sagt, så vil jeg gerne sige velkommen til GH. Det er kun mig i dag. Så der bliver faktisk ikke sagt noget i den her optagelse. Det kan godt være, at det virker lidt psykopatisk mærkeligt. Men sådan er det. Altså, sådan er det. Vi skal i dag spille GH, og jeg er alene i dag, som I kan se. Det er rigtig sørgeligt. Jeg har ingen forbindelse til serveren, hvilket er lige så sørgeligt. Og, og jeg ved ikke helt, altså jeg er lidt tør for projekter, og der er måske nogen allerede nu, nogle spidse, irriterende lortetunger, der vil sige, er der ved at gå død i GH, Gags? Det er jeg ikke. I skal stoppe med at sige det. I skal virkelig stoppe med at sige det, faktisk. Jeg skal til at lave en shop, fordi jeg vil rigtig gerne have en shop herinde. Og der var en gut, der skrev til mig, Gags, du burde lave en shop, hvor man automatisk putter diamant i, og så kommer tingene ud af sig selv. Og der er sådan lidt, altså, det er næsten mere praktisk og effektivt bare at have en normal shop, hvor man lægger diamant, og så får tingene. Det, der er problemet med at skulle lave et sådan system, det er, at items der skal blive dispensed et eller andet sted fra. Det vil sige, at der vil tage noget tid fra, nu har jeg ikke vinger på, pis. Det vil tage noget tid fra, at du beder om itemen, til du har en hel stack af det. Og hvis du nu gerne vil købe 10 stacks, så har du ikke lyst til at stå og vente på en maskine, dispenser dem ens et stykke af gangen. Det er der ikke nogen mennesker, der vil have, men jeg vil gerne give folk ret i, at vi kunne godt lave en shop, der var smartere end det her. En shop, hvor alle de ting, der kommer fra fabrikken af, de bliver sorteret automatisk. Jeg kan se, vi har haft en masse salg af raketter. Det er super rart. Vi kan godt lave et system, der ligner det her, men hvor tingene automatisk bliver sendt derhen til for shoppen af. Hvor man bare dumper shulkerboksen, som man nu har. Jeg ved ikke, jeg har nogle minecarts, som går hen fra spawn af. Jeg tror lige, jeg skal have nogle raketter faktisk. Det kan være, at vi skal gøre det i dag. Vi tænker lidt højt, og så fylder vi vores shop op i dag. Ja, den er sgu tom. Det er sgu ved. Der er blevet solgt godt. Altså, jeg skal ikke klage over, at der bliver sgu solgt udmærket i den her shop lige øjeblik. Jeg ved ikke, om det er Craner, der køber så mange raketter. Hvis det er, så vil jeg bare sige, at jeg elsker dig, Craner. Han er aldrig med i vores Skype-optagelser, og jeg tror, det har noget at gøre med, at han måske er en lille bitte smule... jeg ved det ikke. Altså, han er bare ikke for det meste, så jeg ved, han laver vel andre ting, går ud fra. Jeg aner det ikke. Altså, jeg ved det. Vi skal lave en ny shop, og jeg tænker, at hvis vi skulle lave en ny shop, der fungerer sådan gelinde, så kan vi lave den. Men jeg ved ikke, fordi jeg tror, det er Brian, der gerne bygge der, og jeg vil selvfølgelig gerne have en shop her. Men det kan jeg ikke, når han er der. Her er togstationen og perronen, det kan jeg lige vise jer også forresten. Det tror jeg slet ikke, jeg har vist jer. Nu hvor jeg er alene og egentlig har fred til den. Hvad står der her? Alle indkommende varer udefra spawn skal kontrolleres, og skatten betales. Hvad fuck er det for nogle bøsseregler, mand? Det vil sige, hver gang jeg importerer varer hertil, så skal Danish Gamer 6205 4881, hvis jeg har nogle spørgsmål, stå og sortere i alt mit pis. Hvad fuck? Det er da ikke særligt, det synes jeg da ikke om. Det skal da ikke være nogen hemmelighed, det gør jeg det bestemt ikke. Og her, hvor jeg havde lavet min shop før, der har Danish åbenbart nakket min grund. Det fucking asshole. Fanden, jeg gider ikke, hvad det er for noget pis. Jeg er nødt til at lave sådan en undergrundsshop, eller andet, hvor det ligger under jorden. Jeg har sådan en idé om, det kunne være sjovt at lave det sådan midt i her, og så bare bore ned under jorden, og så have shoppen sådan nedunder. Det kunne faktisk være meget fedt af. Jeg tror, vi gør det. Vi gør det sådan, så vi har sådan en undergrundsshop. Og nu har vi Haste 2 på grund af mit dejlige lille beacon, så det tager ikke sygt lang tid at grave sådan et stykke herud. Det er en effektiv form for mining, det her. Jeg ved ikke, om I kan se en skid. Men ja, det der med, at man er ved at gå død i GH, det skal I skal fandme stoppe nu. Altså. Det ender med, at jeg går død i GH, fordi folk spørger om det så meget. Og det er sådan lidt... Altså, jeg kan godt lide at spille Minecraft. Jeg elsker at spille Minecraft. Men jeg har det sådan lidt... Man løber tør, fordi vi sidder herinde i lang tid. Skal I gå ind i min statistik, så I kan se, hvor lang tid jeg sidder herinde? Minutes played. 21 dage og 24 timer. Det er jo fuldstændig hjernedødt. Jeg ved så ikke, om det er 21 in-game dage. Det tror jeg ikke, det er. Jeg tror, det er outgame. Og det... Altså, det er sgu nederen. Altså, hvis man spiller så meget herinde, så løber man ret hurtigt tør for ting at bygge, fordi man får bygget alting. Og det er selvfølgelig ikke, det er ikke skide nemt at blive ved med at producere tonsvis af indhold. Vel? Men jeg har sådan en idé. Nu har jeg et stort projekt, jeg kan filme lidt af, og i dag, hvor vi er alene, der tænker, så kan jeg lige så godt filme det lidt i dag. Så begynder vi at bygge det her lige så stille. Så det allerførste, vi skal have gjort, det er selvfølgelig, vi skal have minet et røvstort hul ud hernedunder. Henunder spawn. Og grunden til, at vi skal have det, er fordi, at jeg kunne godt tænke mig at lave den her ting, sådan, så du bare, du tager tingene fra, nu har jeg sagt det her før, jeg siger det igen, sorry. Du tager tingene fra fabrikken af i shulkerboxes, og så sætter du shulkerboxen hernede, og så bliver den automatisk tømt og distribueret over i den kist, hvor det nu engang mangler. Og det skal gå rigtig stærkt, så der skal laves et specielt system der. Jeg har kigget lidt på noget minecart, men hopper i, fordi de kan dræne. Jeg tror, det er dobbelt så hurtigt som normalt, og hvis man så sætter to normale hopper nedunder, så er det sådan 4-dobbelt tid.
så du får tømt den fire gange så hurtigt, som du normalt ville. Det eneste problem er så, at vi så har nogle filtre, som ikke kan følge med. Men der kan man sige, så længe man egentlig bare kan dumpe det, så tror jeg sgu egentlig, det er fint. Det tror jeg, hvis vi nu gør sådan her, er det ikke nemmere at gøre sådan her? Bare løbe sådan her, så hukke opis. Åh nej. Der kommer jeg ud af den igen. Det er som om, at Minecraft på det seneste har haft sådan et problem med, at når man speedminer med haste, jamen så tænker den sådan lidt, fuck dig, nu laver jeg lige en ghost block lige her. Det gjorde den sgu ikke. Jeg mener ikke, den gjorde det gamle dage. Det kan også være, fordi jeg ikke har haste-minet så sindssygt meget, som jeg har gjort den her sæson. Jeg har virkelig minet meget med haste. Altså virkelig meget. Altså sådan yber meget, sådan ondskabsfuldt meget. Lad os se engang få pølset det her hul ud her. Få grave en god chat her, eller sådan der. Pisse, nu graver mig selv den igen. Jeg skal lige lære det her ordentligt. Fordi så kan man bare spurte herop, og så kan man lige sådan fjerne træ ned hele vejen hen af gangen. Det synes jeg er meget fedt, så kan vi også gøre det her. Nu er jeg så fucket det op med højden, men fuck det. Så planen er lidt, vi skal lave et dumpningssystem med shulkerbox, og så skal vi selvfølgelig lave, også fordi så kan vi ikke betale 12 af det, så bruger vi nemlig ikke jernbanen. Og så skal man så have et eller andet sindssygt hurtigt filtersystem nedunder, som skal stå for at sortere de items, der nu engang kommer fra shoppen af, hen til hvor de så skal være. Og der tænker jeg, at det bliver nok nemmest at gøre det på den måde, så vi må bare lave et eller andet røvstort filter. Jeg ved ikke, om man kan lave turbofiltre. Jeg tror ikke, man kan låse en hopper minecart, så vidt jeg er orienteret i hvert fald. Og hvis man kunne, så ville det nok også være lidt snyd, men tror jeg, det ved jeg ikke. De går sygt hurtigt, de der hopper minecart. Jeg kan godt lide dem. Ja, det kan jeg sgu. Alt det. Godt. Vi sørger for at få lyst til at rumme op. Jeg gider ikke have, der spawner en mulig pis. Og det kommer selvfølgelig til at inkludere en del redstone, så til jer, der elsker redstone og elsker at se Guxibun bygge en masse redstone, jamen så er det jo perfekt. Så det skal nok komme nogle flere shops. Jeg lover, at jeg ikke bygger noget off-cam den her gang. I hvert fald ikke noget sådan essentielt, som vi godt kunne tænke at se. Jeg skal nok prøve at bygge alt redstone på kamera, og det bliver selvfølgelig ikke særlig sjovt for mig. Det er da klart. Det er det der med at koncentrere sig og snakke samtidig. Det er ikke altid pisse nemt. Hvilket nok rimelig voldsomt indgår af intelligent niveauet på mine videoer. Så er det. Skide godt. Jeg synes ærligt talt, at jeg er super glad, fordi I var inde på Dennis Gamers video her den anden dag, så jeg kommenterede en helvedes masse på, om han var ved at gå død GH, og sikke et svin han er, han ikke gider at spille med os andre. Og det synes jeg simpelthen bare er så dejligt, at vi kvitterer med en lille bøvs. Og det kan jeg ikke. Men jeg synes, det er fedt. Der var, han har fået 500 kommentarer mindst på den video, han har lagt ud. Altså, det er jo helt skudt i låget, mand. Og han plejer at få, hvad, måske en 50 kommentarer eller sådan noget. Så han var helt, han kunne godt mærke det, at det kunne endda bevares. Sådan det. Godt, lad os lige få det her hugget ud, det hul her. Jeg har ikke rigtig nogen idé om, hvor dybt jeg vil lave det. Jeg tænker sådan lidt, det er bedre at lave det dybt, altså så dybt som muligt. Fordi at man kan sige, jeg tror, man går ned af en elevator ned til bunden, hvor der så er en masse kister, hvor man kan købe, og så er der et sted i midten, hvor man kan sætte en shulkerbox, og så bliver det absorberet af shoppen. Og der skal selvfølgelig også være et sted, hvor at jeg tror, at alle de maskiner, der er, eller alle de kister, det er et fedt ting det her, alle de kister, der er med ting i, de skal alle sammen være hooket op til et itemfilter, som automatisk fjerner diamant. Det vil sige, når de så tager en stack ud af, hvad det end de har købt, ikke nok med, at det automatisk bliver fyldt op igen, hvis der er behov for det. Hvis det så ligger en diamant, så bliver diamanten samtidig også suget ud, hvilket er sindssygt lækkert. Så man kan sige, det kan selvfølgelig være, at de opfatter det som en bog, og så bare begynder at putte flere diamanter i, men der må man nok lige lave et eller andet skilt eller sådan noget, fordi så kan det godt være, det måske ender lidt i nogle intriger og lidt et retsfuldning, forfølgelse eller et eller andet. Det kan det kraften ikke ind i. Hvis vi forsøger så hårdt som muligt ikke at ende på den kant. Godt. Skal jeg lave det her større, men det rum her egentlig? Vi skal også lige have hentet nogle raketter, og vi skal have hentet alle de shulkerboxes, vi har med items i. Og så skal jeg lige finde ud af, hvordan vi laver en. Jeg skal lige have tænkt lidt over det system her. Man kan selvfølgelig sige, at rummet lige nu er ikke engang lige. Jeg har lavet pisse skævt. Det skal også være lige. Ellers er det jo lige meget med at lave en shop, hvis man ikke engang kan finde ud af at grave en væg. Sådan der, for vi lige pølser det her godt og grundigt ud. Skide godt. Pisse fedt. Sådan er det. Og nu er der ghostblock igen. Hvor er du henne? Der var der. Svin. Jeg synes, det er lidt mærkeligt, at haste ikke virker på cobblestone. Cobblestone burde jo være løsere
en stone er, fordi det netop er blevet minet en gang, og så bare sådan noget bræksten. Jeg har det lidt svært ved at se, hvorfor det skulle være sværere at mine en normal sten, men det er så bare Minecraft Mechanics i en nødskal, tænker jeg. Så er det åbenbart. Der skal også snart komme en dag på landet. Jeg ved godt, i dag der er det lige weekend, så tænker jeg, så vil jeg lave en GH, fordi det er der rigtig mange, der gerne vil se, men jeg har faktisk en dag på landet, cooking in the works, så I skal nok få en lige så snart, at det bliver lørdag, søndag, tror jeg, den kommer. Den kommer her i weekenden. Det er bare lige et spørgsmål om, hvornår. Så det kan godt blive lidt utilregnligt. Lad os lige få... Man kan ikke lave en Q-shift, vel? Nej, det kan man ikke. Man kan ikke dumpe hele lortet på en gang. Det kunne også være lækkert, hvis man kunne det. Men jeg tror faktisk, vi tager det her med og smelter det. Det er nok nemmere end bare at smide det væk. Pis. Lad os få det her ind i. Så har vi noget smooth stone til senere. Man ser furnacen ud, de har det fint. Der er ikke skide meget lava tilbage. Man kan godt se alle boksene her, de er halvtomme. Der er endda en, der er gået helt tom. Det er ikke skide godt, det går nok. Vi fjerner lige det her også. Det er ikke med alt det pis her. Så I bruger til skid. Kul, who fucking needs it. Jeg har en plan om, det kunne være fedt at lave en super smelter også over i fabrikken på et tidspunkt. Så det er også en ting, vi kan lave. Men nu vil jeg lige få fyldt min shop op her med ting. Fordi vi har stadig et par shulkerbokses her, der ikke er noget i. Det er primært pil og andre ting, der bliver brugt. Her, jeg tror, det er, fordi vi laver så mange pilefights. Det er helt vildt. Når vi keder os herinde på GH, ikke, så dræber vi hinanden konstant med fucking pil. Vi flyver rundt og plukker hinanden i smadret. I kan se, at mine arme er sådan halvsmadret. Og det er altså ikke, fordi at jeg har været og slås på monster. Det er bare, fordi vi har festet lidt i spawn, så at sige. Så det går ret hårdt for os her til. Det gør det sgu. Så det, vi skal lave, det er, at vi skal lave 5 kister med de ting, vi sælger ud fra fabrikken af. Det vil sige charcoal, kød, pis nu. Der er en eller anden, der har taget minecart den forkerte vej. Hvem kan finde på at tage minecart den forkerte vej? Det kan være Palle, og det kan være Benny. Fordi Brian ved godt, man ikke kan komme op her. Craner, han har vinger, så han vil aldrig nogensinde køre ud i minecart. Danish Gamer. Det kan være Danish Gamer eller Benny. Det er en af de to, der har taget minecarten i det forkerte spor, fordi de er spongor, mand. Jesus Christ. Ind der. Godt. By the way, der er mange, der spørger mig, hvordan den her virker. Og det er faktisk meget simpelt. Der er en kaktus. Sporet drejer ind i kaktusen. Og sådan som jeg gjorde, det var, at jeg satte sporet først, og så fjernede sporet og satte kaktus. Det var sådan, at man får det der drej på, og så sidder en hopper her. Den suger alting. Hopperkæden rører så over i en dispenser. Når man så trykker her, jamen så dispenser den. Det er super simpelt. Der er ikke noget til det overhovedet. I kan se den på nettet. Altså lynhurtigt. Virkelig hurtigt. Vi skal ned i filteret, og lige nu, der, jeg har ikke fået lavet noget smart. Nogle smarte veje rundt her. Det er stadig sådan rimelig primitivt lavet ud, det her. Og det er, fordi jeg havde lidt... Altså, hvis jeg havde haft infinite plads, ikke, så havde det været super nemt at lave det rigtig lækkert. Men lige nu, når vi er lidt tight på plads, så er der ikke, så det er ikke skide nemt. Her er der nogle raketter. Vi skal have en god chat her. Vi skal gerne kunne stock shoppen helt op. Vi har mange. Jeg har produceret rigtig, rigtig mange raketter. Så det der med, at der kun er de her raketter tilbage, jeg kan se, at den bliver langsomt fyldt op igen. Og det er, fordi de ligger i den bagerste kæde af kister, hiver den op herom bag. Er det sky, jeg kan se? Ja, okay, det er en sky. Jeg tænker også lige, hvad fuck sker der? Er det bare, er hele verden forsvundet, eller hvad? Nå, der var lige nogen, der ringede på telefonen. Nu skal vi se, hvad fanden. Vi har pil nu også. Så putter vi lige igen. Jeg skal lige huske, at have nogen til eget forbrug. I kan se, det bliver fyldt op også herover. Jeg ved ikke engang, hvor mange stacks af fyrværkeri har vi egentlig. Vi prøver at kigge herinde. Det må være den her. Ja, den er i hvert fald også fyldt, den dobbeltkiste. Og så den hopper også fyldt. Jeg har produceret rigtig meget. Jeg ville være sikker på, at jeg havde nok til... Altså til alle tænkelige tidspunkter, så der er rigeligt. Vi kan også lige, jeg synes faktisk lige, at jeg vil vise jer noget. Nu hvor vi er herude på fabrikken, jeg vil lige vise jer, hvor mange mobs, der egentlig bliver produceret, når det er, at den kører. Fordi nu der er der ikke nogen på serveren, så jeg deler ikke den mobcap, der er herude, med nogen andre overhovedet. Det vil sige, at der spawner alle de mobs, der er tilgængelige herude, og det er sådan, min mobspawning virker. Det er lidt ærgerligt, at Minecraft har gjort det sådan, at jo flere mennesker der er på, jo færre mobs spawner, der vil være player. Hvilket jeg synes er lavet, og der ved jeg godt, man kan gå ind og ændre i det, hvis man ikke kører vanilla. Vi kører ikke vanilla herinde, eller det gør vi, men vi kører det ikke via vanilla-pakken for Minecraft, fordi den simpelthen ikke er effektiv nok til at drive alt det, vi bygger. Så vi kører det i en anden pack. Jeg siger, hvor fanden er nu, man tænder det her op? Jeg har gjort, så man kan tænde og slukke den, bare fordi ellers så kommer de her dispenser, de kommer ud af synk, og så overlever monstrene, og så bliver det et helvede. Lad os prøve lige at se, hvor mange monster der egentlig kommer, når man er alene på serveren. Det var et skyld, ikke? Altså, prøv lige at se.
med items, der bare ligger og hygger. Og så bliver det selvfølgelig skyllet ned i de hopper, der er, og så bliver de sorteret. Lige her. Så begynder alle her lort at blinke. Ja, ej, det er dejligt. Det kan vi godt lide. Og så kommer der nye items til papa, og så kan jeg sælge det i spawn. Eller lave det om til raketter og sælge, eller TNT. Jeg ved ikke, om jeg vil sælge TNT. Jeg har det sådan lidt dårligt med at sælge et masseudlæggelsesvåben. Prøv at se, der kommer der bare monster. Altså. Der kommer ikke så mange faktisk, men det, er sådan, det virker sådan okay. Jeg plejer som regel, hvis jeg er alene herinde og står i fabrikken, så plejer jeg som regel at lade den køre. Gerne i et par timer, så er kisterne efterhånden fuldt. Det går ikke, så det tager sgu ikke så lang tid, før det hele er fyldt. Det gør det sgu ikke. Jeg skal også lige huske, nu hvor jeg er her, lige at fodre grisene, sådan, så vi kan producere kød stadigvæk. Jeg skal også lade være med selv at æde lortet. Det er fordi, jeg har lagt mærke til hen på serveren, ikke også? Der er ingen mennesker, der producerer deres eget mad. Ingen? Jo, Danish Gamer har mig for, han nakker jeg til, men altså, ellers så er der ingen, der producerer fucking kød. Og det er sådan lidt, what the fuck? Altså, vi er en kæmpe Minecraft-server, der burde være et overdød af alt slags mad. Så derfor så er jeg i gang med at producere mad. Og det er sådan, som det virker, det er, at jeg har de her grise hernede i. Og de kan komme ud her selvfølgelig, og så fodre dem, og blive ved med at fodre dem, og blive ved med at fodre dem. Og så når de når op på, at der er, jeg tror det er 23 eller 24 grise i hver side af den her firkant, så begynder de at dø, fordi så får de suffocation damage. Og det gør simpelthen, at deres kød, det dropper ned i hopperen, som er under det vand der. Og så får jeg det ned i mit filter. Så samler filteret det op, og så har jeg det dernede. Og så hvis jeg på et tidspunkt gerne vil sælge pisset, jamen så kan jeg gøre det. Hernede. Så en gang. Jeg skulle gerne have en kiste her et eller andet sted. Her er der en kiste, hvor der er kød på, så laver vi kød her. Og så er det så meningen, at jeg skal sende det over i en supersmelter på et tidspunkt. Lige så snart jeg får lavet den. Jeg har bare ikke lige fået produceret den nu. Jeg skal lave en ny sådan område til det, og så skal jeg kunne putte det i en kiste, og så bliver det automatisk smeltet og returneret igen. Det kunne være rigtig, rigtig fedt at have. Men lad os lige få fyldt shoppen op, og så vil jeg når optagelsen er slut, så vil jeg lige tænke over, hvordan jeg laver det der smarte shop-system. Fordi det der med at dispense dem til folk, det duer ikke. Det tager for lang tid. Det vil folk, de der ikke står og vente. Og hvis der går et eller andet galt, så har de betalt, diamanten er forsvundet, og deres ting kommer aldrig og sådan noget. Så det er bedre, at de tager det selv, ærligt talt. Så har de... Så er den vej i hvert fald sikret, så må vi se, hvordan det går med diamanten, hvordan den bliver suget, og de går i panik og tænker, hvor fanden vil diamanten af, hvad sker der? Er det bug? Er den glitchet? Godt. Bremser lige, jeg skal lige over min shop forresten, det skulle jeg slet ikke her. Næste gang jeg filmer ind på GH, der har jeg selvfølgelig alle homiesne med. Nogle gange så sker det jo, at jeg vil gerne filme på et tidspunkt, hvor der ikke rigtig er nogen på Skype, og så er det sgu lidt svært. Det er det sgu, men jeg tror det går, hvis vi lige fylder det her pisse op. Nu havde det så været smart at have en ekstra kiste inde bagved, som så ligesom fyldte den her op. Men det vil så også gøre, at diamanterne, hvis Sander tog den her ud, vil gerne vil købe den, og så vil det til at ligge en diamant, så vil der allerede ligge 5 pil her, og det vil være lidt irriterende. Så jeg ved ikke helt, om jeg laver sådan en auto-opfyldningssystem. Det kan også være, at jeg laver det alt sammen i trap chest, sådan så at når de åbne, så sker der ikke noget, fordi når de er åbne, så låser de automatisk kopperen bagved, fordi de udgiver et redstone-signal. Det kunne man også gøre. Det er også en mulighed. Det tror jeg faktisk, vi gør. Det er nok den bedste mulighed. Lad os lige få fyldt nogle raketter i her igen. Sådan så Craner og de andre kan købe løs. Jeg skal også sørge for lige at have min private supply. Jeg vil jo nødt til at risikere at løbe tør selv. Jeg henter altid mine egne raketter hernede. Jeg ved godt, det er lidt fucked, men... Nogle gange så glemmer jeg lige at få raketter med fra fabrikken af, og så ender det med at løbe tør hen halvvej hjem til spawn, og så er det sådan et fuck, ikke rigtig gør en skid. Så det, jeg tror faktisk, vi har systemet allerede. Det bliver pissefedt. By the way, I må gerne lige skrive, hvad I synes om lyden i den her video her. Jeg bruger lige i øjeblikket noget, der hedder en Focusrite. Hvad kan man kalde det? En XLR-mixer med USB-udgang på. Den ser sådan her ud. Der er sådan en rød en, den er der. Og den tager al lyden fra min mikrofon af, og så finpudser den lidt, putter den lidt op i noget bidrat og sådan noget, og putter noget genie piece, og så skyder den ind i computeren, så burde det lyde bedre, end det plejer. Om ikke andet, så burde det i hvert fald lyde lidt mere naturligt, end det plejer, fordi normalt, hvis du pitcher en sådan mikrofon ud, jamen så lyder det helvede til, når du ender den er på, så burde den gerne være lidt bedre til, ligesom lige at justere det hele ind, så ikke det lyder så forfærdeligt. Jeg skal lige huske, at have nogle pile med, ellers så dør vi jo. Sådan, lige kig her. Min diamant count, by the way, det kunne være, at vi lige skulle få rettet det til her. Hva? Satan. Godt gang i diamant counten. Jeg ved, at Brian han er begyndt at samle godt ind. Han har vist lidt over 1,5 stack diamantblokke lige pt. Og det er da klart.
Det er da klart, det er da ikke skide glad for. Jeg kunne da godt. Jeg har da ikke lyst til at miste de her posten. Så derfor så prøver jeg at se, om jeg kan opretholde min diamant count. Jeg ved ikke, havde noget rotten flesh eller andet. Jeg er ret sikker på, at Brian han lånte en masse rotten flesh af mig. Jeg kan bare ikke huske, hvor fanden han har lagt. Han har lagt de moralerne hen, han fik for dem. Jeg skal også lige ind og se min brewing machine her. Der er nogen, der har stjålet fucking potions fra mig. Der er nogen, der fucking har stjålet potions. Det er da helt vildt. Folk, de tyvstjæler bare hen med den server her, men det er da åndssvagt. Fucking 20 svin. Det er min autobrewer. Til jer der, jeg ved godt, der er mange, der har set den. Den her, den er ikke set. Hvis nogen af jer, der ikke har set den, så kan I se den her. Det er faktisk bare en masse dropper, der peger op i en hopperkæde, og så har de hver deres delay på. Og så er det bare at putte ingrediensen i den rækkefølge, du gerne vil have dem ind i din brewing stand. Og det virker sådan set skide godt. Herinde er min gamle kasserede prototype til en mob, til en forfarm. I kan godt se, hvad det ligesom er gået galt. Forne har fundet ud af, at de kan stå herude i siden i stedet for. Og det provokerede mig lidt, fordi det skal de ikke. De skal ikke bokke ud i glasset. Så den version, jeg har i min fabrik derude, den bygger lidt mere på noget mere knap så crowded design. Der er det mere vand og is, der tvinger dem rundt. Og så her, hvor at business enden ligesom er, der bliver de bare tvunget hurtigt igennem. Der er masser af luft, sådan så de kan komme igennem. Der er vand hele vejen. Det er der ikke her. Jeg er ret sikker på, nej, der er ikke vand der. Det vil sige, at forne kan godt stå her. De skal klemmes forbi, og det duer ikke. De skal have sådan, de skal tvinges lidt med noget vand hele tiden, for ikke at de bokker fuldstændig ud. Skide godt. Når det er sagt, så vil jeg gerne sige tak, fordi I valgte at kigge med på min video. Mit navn det er Gex. Husk at kigge i beskrivelsen, hvis I gerne vil have noget Gex lir og swag ind for Idle Shop. Hvis I gerne vil vide, hvilken forstærker det her, så er det en Focusrite Second Gen forstærker. Eller sådan en XLR til USB omformer. Skide lækker. Der følger noget software med os, som jeg ikke har nogen idé om, hvordan man installerer. Men det er lige meget. Det virker, og det er det vigtigste. Kan I have det fucking godt? Mit navn det er som altid Gex. Vi ses næste gang inde på GH. Vi skal lave vores sindssyge kiste shop system. Et eller andet teknisk pis. Ses.